har vi hentet den. Nej, du er ikke der. Er det ikke herovre? Jo, der er det. Eller hvad? Jo. Hvad fanden om det der? Nå. Så prøver vi det bare lige igen. Nu er det der join. En venner og så 2 andre. Jeg ikke aner, hvad fanden er. Nå, så lad os prøve igen. Yes. Anden gang er lykkens gang. Anden gang er lykkens gang. Jeg skal lige se, om vi kommer på det der tag også. Ja, jo, ja. Kan jeg godt bare ikke sige, at jeg skal have så meget fart på. To blik røde der. Nå, så lige til ned og lave lidt backflip på den her rampe noget dernede. Shit. Hvad fanden er det? Lol. Nu der. Wow. Der er noget. Kan gå lidt for langt. Det er jo lige herinde. Så vi kan nå lave backflip. Lidt. Nå. Lige på det der og se om vi kan lande ordentligt. Bare ordentligt fart på. Kom så. Nå. Jeg ramte i hvert fald så at sige. Ikke meningen. Sådan der. Man skal sgu passe på, når man går på fortoget. Boing.
Shit. Nå, det ved jeg så ikke. Løb for satan. Bam, bam. Nej, jeg gider ikke tage den gang attack. Ud derfra. Prøv lige der at flyve op igen. Når du ikke har, var det? Jeg kører det helt. Nå, lige meget. Hvor der? Flip. Eller forflip, eller hvad fanden det lige hedder. Kom her. Så fik hun sat mig ind i hovedet. For satan, det var godt i virkeligheden. Og en slide hen i asfalten. Vi gik lige på et forsøg med at komme ind i FIB-bygningen. Hvorfor holder den helt derhen? Nå, så må vi tage den derhen. Det er som om du er til på at ikke klare den her. Ej, det skulle lige være med den her FIB-bygning. Jeg vil stoppe nu, men hvis I kan lide videoen, så smid et like, og hvis I vil venner med mig på PSN, jeg spiller på PlayStation 3, så skriv i kommentaren. Men vi ses.